these people have a lot to talk about they just don't know it yet in a minute we'll show them that they have more in common than they think hi elsa tag for the Thomas, vil du stille dig der? Og Aske? Thomas, du bor med din familie i et dejligt hus på Vinkelhøj 8 i Viby. Før I flyttede ind, var det faktisk dit barndomshjem, Aske. Det er rigtigt, ja. <laughs> Øh, fodbold i haven om sommeren og, Det kan jeg lige forestille mig <laughs> ja, præcis <laughs> Vi laver igen Mathilde, vil du komme herop? Ja I to har faktisk stået over for hinanden før Okay Men der var I 12 år Og det var i en rugbykamp Okay, ja Kampen endte i øvrigt 42-0 <laughs> Til Askes hånd Tak for kampen, ja tak nok. Inger Mathilde, den nat du kom til verden for 27 år siden på Christiania. Var Inger det første menneske du så? Var du min miniumbro? No. No, fint. Kan du huske det? <laughs> Anna, i 2012 er din mand ude af løbetur. Pludselig falder han op med hjertestop. Heldigvis Er der en der reagerer hurtigt og redder ham? Knud. Vil du komme herop? Just below the surface. A total stranger. Can turn out to be someone you're actually connected to. Someone who rouses forgotten memories, like the very first kiss. Someone who reminds you that you're not alone, but that somebody else also has a bulldog named Preben. Someone like Thomas, who put out a fire at Vibeke's place.

I har en lignende historie fra 2. verdenskrig. Jeg har prøvet at være flygtig, og jeg vil aldrig glemme det. Det har betydet usigeligt meget. Og Rikke? Det var din oldefar, der risikerede sit liv ved at sejle Jan over Øresund den oktoberaften i 1943. It's easy to mind your own business. It takes a little more effort to mind the community. But doesn't the feeling of having something in common, something that connects us, make it all worthwhile? TV2, all that we share.